Jeg hedder Marie Snell, og jeg er landskabsarkitekt, og vi er ved at lave et projekt om buskplantninger, og hvordan man kan få lavet nogle strategier til at få mindre drift og større oplevelser ud af buskplantningerne. Vi står her i Slagelse og er i gang med at rydde for at kunne plante nogle nye buske. Altså i august på Have og Landskab, der har vi 12 felter med buske, som vi kan vise over for alle de besøgende. Og efter næsten en hel vækstsæson, så kan vi allerede se nogle af de ting, vi har lagt ind i forsøget. Vi kan se, hvordan de dækker jorden, og vi kan se at den forskellige afstand, vi har plantet med, sådan at man altså kan begynde at diskutere nogle af de ting, der optager praktikerne, når de skal lave busketter. Gartnerskolen Zelandias interesse i at være med i busprojektet, jamen det er jo, at vi ved at have et samarbejde med Dansk Planteskoler, kan få lavet en kvalificeret plantning. Jamen nede i apparatet får vi nu 16 felter, hvor der bliver puttet så mange planter ind, som skolen aldrig nogensinde selv vil have råd til at gøre, bare for forsøgets skyld. Og det bliver en meget kvalificeret måde at studere planteafstand på. For os er det sådan set bare en fed mulighed at komme ind og prøve noget nyt, som vi muligvis ikke prøver hver dag med skolepraktik. Fordi vi kan komme ud og være med til en lidt større projekt, som vores projekt normalvis det er sådan lidt mindre i en lidt mindre level. Og så har vi et større projekt her, hvor vi kan få mere folk i os, bruge lidt andre maskiner. At være med i det her buskprojekt, det er en rigtig stor fornøjelse for mig. Generelt at prøve at fornyde vores evner og få opdaget nogle nye. Men bare i dag har jeg jo forlært hvordan man får gravet et godt træ op, altså ned fra roden, ikke, og få det renset godt væk. For at prøve en del med motorsav, som vi ikke har prøvet før.